Combat Archery. Lige nu breder ideen om at spille med ufarlige pile og skyde efter hinanden i hold, så over hele Danmark, der starter klubber fra den ene ende af Danmark til den anden. Hej, jeg hedder Lars Christian. Jeg er formand i Thy Bueskyttelaug, og vi har skudt Combat Archery i omkring et år. Og det er ved at blive rigtig stort. Så, det her er en video, hvor vi prøver at fortælle historien om Combat Archery. For det er faktisk en ganske sjov historie. En historie om et dansk spil, som bredte sig til hele verden. Og som nu bliver rigtig stort i Danmark. Combat Archery kan spilles alle steder, inde i haller, udenfor. Jeg har spillet i min have med min egen søn rigtig meget, da han var meget mindre. Det har været rigtig, rigtig skægt. Jeg foretrækker selv sådan noget ude i skov, som her. Normalt så vil man tænke, jamen, der er buskytning efter skiver. Det må være noget gammelt, og det her med at skyde efter en anden med en bløde pile. Det må være noget nyt. Der er en newzealandsk historiker, der hedder Bede Dreyer, der har undersøgt det grundigt. Og vi kender en historie fra 1300-tallet, helt nøjagtigt beskrevet, fra Kina, hvor kinesere skyder efter hinanden med pile. Ikke den slags, men pile, hvor der er lagt stor kugle af stof om, og dem skyder de efter hinanden. Og de ovenikøbet dyppet dem i kalk, så det er ligesom paintball. Og vi kender historier fra Egypten, fra indianere, vores egne vikinger, med flere, hvor man har brugt ufarlige pile. Og det er ret enkelt, for ligesom man træner med træsvær, når man træner svær, så er det meget enkelt at tage en træpil og vikle noget læder, eller noget mudder, eller nogle andre ting. Der er også nogle, der har brugt meget, meget lette sivpile, for at man kunne skyde efter hinanden. Fordi det giver jo mening, hvis man skal træne i at skyde efter folk, så laver man nogle pile, man kan skyde med, og det er jo relativt enkelt. Omkring 1900 er der nogen, der begynder at lege med ting og sager i den her stil igen. Det er mest nogle krigsspil, eller rollespil eller lignende. Så stille og roligt er der nogle steder rundt i verden, hvor man bruger ufarlige pile igen. Vi ved nok, hvornår det starter i Danmark. Peter, min gamle ven, der er ingeniør og har stor erfaring med at bygge pile, han har spillet rollespil i mange år. Og sammen med mig, der starter vi i 2003. Og vi starter foran Bispebjerg Hospital, hvor der er en kæmpe stor græsplæne. Jeg har skudt med bue i mere end 18 år, og i starten byggede vi vores egen pile. Og vi byggede pile som denne her. Med et skumhoved og blødt skum ude i spidsen, og store styrefjer, som sørger for, at pilen flyver lige. Og vi har også altid bygget vores egen nok, så vi hurtigt kunne sætte pilene på buestrængen. Et andet eksempel på pile, som vi selv har lavet. Den er lettere, det er en kulfiberstang, også med store styrefjer og hjemmelavet nok. 2004 kom den her pil, en EDV-pil, og den er okay. Den har et stort hoved, som ikke kan komme ind i øjet. Og den har en lang, stor styrefjer. Nokken har vi sig selv lavet, så man nemt og hurtigt kan få pilen på buen. Det er vigtigt at være hurtig. EDV har også lavet den her pil, og den her pil den har en skive herinde, som kan komme ind og ramme øjet, hvis man er uheldig. Det vil jeg varmt anbefale, at man ikke benytter. Vi begynder at spille et spil, som stille og roligt udvikler sig, som er sådan rent spil med hold. Jeg spiller i SFO med mange børn, og det bliver spillet i andre steder også, men det er relativt uformelt, men det spilles løbende over mange år. Så i 2010 slår vi os sammen med Brian, eller Brian slår os sammen med os. Jeg startede selv op i 2010 som noget inspiration fra noget efter noget live rollespil, hvor vi fandt på, at vi ville lave et spil, der hed Counter-Strike med bue og pil, og gik egentlig ud og gik i gang med at lave et spil på den måde. Der sluttede Lars og Peter så til. De har været i gang i mange år med noget, der mindede om. Før det, og Peter er ingeniør, og der har de brugt en masse af det til at arbejde med, hvordan de selv producerer pile på en god måde. Vores spil startede som sagt op der slut 2010. 2011 der gik vi i gang med at søge midler til at starte forening op, og blev registreret som Combat Archery. I forbindelse med den her forening, så begynder vi at lægge video ud. Det er også for at udbrede det til flere mennesker, og vi begynder at få penge, da vi får støtte af Københavns Kommune. Og jeg har også en drøm, om at lægge engelsksproget video ud. Det begynder vi i slutningen af 2010 og i starten af 2011, og vi holder vores første DM i 2011. Så breder det sig til andre lande. Vi får flere medlemmer, men det breder sig også til andre lande. Og for eksempel er der en her, det er Mia fra Malta. Han starter på samme tid, han ser vores video, og han kommer i gang. The idea came from videos I saw from the Combat Archery Denmark. Det er der også andre steder, der gør. Og det er super godt, og folk spiller lidt forskelligt. Nogle af dem har vi kontakt med endnu.
af dem, der startede dengang. Pludselig i sommeren 2011, så kommer der en amerikansk firma, der hedder Archery Tag, og siger, vi har opfundet det her spil. Og det er jo lidt mystisk, fordi at vi kan jo se, de bruger ovenikøbet vores navn. The original family-friendly combat archery sport. Og det er jo meget mærkeligt, når vi har registreret tingene. Altså, vi kan jo ikke sige det, men de har jo åbenlyst set vores videoer. Problemet er jo lidt, at de ingenting forstår. Altså, i 2011 var der amerikanere, der fandt på den her pil. Og den har vi forsøgt at spille med, og den slår meget, meget hårdt. Ideen er, at man kan skrue den her skumting af. Og skumtingen skal jo selvfølgelig være hård, ellers kan man ikke skrue den af og på. Og der er også meget små styrefjer på den her pil, som gør, at den simpelthen flyver dårligt i luften. Altså, den er simpelthen fejlkonstrueret, den er uegnet til combat archery. Den slår hårdt, og den flyver ikke ordentligt i luften på grund af den lille styrefjer. På Danmarks Tekniske Universitet gennemføres der sikkerhedstestmålinger af pilene. Hvis man skyder en archery tag pil lige på, så vil den levere 4 gange mere kraft til et testøje end det hjemmebyggede klubpil. Hvis man skyder en archery tag pil ind på siden, så vil den fuldstændig ødelægge testøjet på grund af en skarp kant, der er inde i skumhovedet. Dette vil fuldstændig ødelægge øjet. Det er farligt. Den her amerikaner, der ingenting forstår, han har et problem, for hans pil er farlig. Så efter han har brugt penge på at lave et patent og lignende, bliver han nu nødt til at gøre et eller andet. Så han har et problem, så han tænker, ha, jeg må løse det, vi må have masker på. Og han gør vel, ligesom med pilene, det første er det bedste, måske det billigste. Ah, det ligner lidt paintball. Så store, massive, klodsede plastikmasker, hvor det er rigtig dårligt at trække vejret. Og det er ikke særlig smart, for en paintballmaske er beregnet til små projektiler, der flyver rigtig hurtigt. Men en pil er jo lavet netop så stor, for at den skal kunne ikke gå ind i et øje. Så hvorfor skal den være sådan? Altså, det virker som om, man ingenting har tænkt. På trods af, at de har misforstået alting og deres tåbelige udstyr, så har Archery Tag fået meget indflydelse på, hvordan folk opfatter det her spil. Det er blandt andet sket, fordi Archery Tag har kørt aggressive retssager mod andre firmaer. Blandt andet kørte de en retssag, hvor de prøvede at vise, at de havde opfundet sikkerhedspilen, altså i 2011, på trods af, at alle jo vidste, at IDV havde haft en serieproduceret pil siden 2004. Men den slags ting, hvor de truede andre firmaer med retssager og lignende, og så derfor har de faktisk haft ganske stor indflydelse, og det har desværre ført til, at folk blandt andet troede, jamen det var standard at køre med en plastikmaske, og derfor er det det, som folk er startet med mange steder. Vi startede med sådan nogle store paintballmasker, som den her. Og lige den model, vi fik, den kunne man ikke rigtig have briller på indenunder. Og den er tung at arbejde med. Og det handler om at kunne beskytte mod de pile, vi bruger. Så i virkeligheden, så kan vi tage den og klippe. Så alt det unødvendige af, skygge og ørebeskytter, og lave lidt mere luft, sådan at vi trækker vejret bedre, og vi snakker bedre og kommunikerer bedre med hinanden. Hvis man skulle have masker og så sig lidt for, så kunne man vælge en type maske som den her. Den ville fungere til pile. Den er overhovedet ikke ubehagelig at bo, man kan have briller på og lignende. Og den stopper alting udenfor. Mere end rigeligt. Man kunne også have valgt briller som den her type. De dækker også det hele. Men vi har spillet rigtig, rigtig mange år, og som sagt, der har spillet i SFO'er. Der er reelt tusind af mennesker, der har spillet med spil uden nogen form for masker. Man skal tænke på i verden overalt. Det her er jo oprindelig rollespilspil, og der er virkelig mange mennesker, millioner af mennesker, der spiller helt uden udstyr. Så det er det første, man skal tænke. Der er simpelthen ingen fornuftig grund til at løbe rundt med store plastikmasker. Der kan til nød opstå problemer. Og i virkeligheden, så kan man gå ned og nøjes med nogle sikkerhedsbriller. Det er en helt rigtig løsning af et par helt almindelige sikkerhedsbriller. Et helt almindelige sikkerhedsbriller, hvis man ellers spiller med nogle ordentlige pile, der ikke er farlige, tager alle former for skader. Der er overhovedet ingen chance for, at der kan ske noget som helst med øjnene. Og man kunne godt forestille, at pilene røg baglæns tilbage, men i alle de år, vi har spillet siden 2003, der er det aldrig sket. Amerikanerne fik valgt en pil, der ikke var særlig veldesignet, og derfor endte man ud i også at skulle have masker.
Ligesom pilen måske ikke var det allerbedste valg, man kunne have truffet, så valgte man også sådan en plastikbue som den her. Den udmærker sig ved at være billig, men har ikke så mange andre ting, der taler for den. Den er tung og klodset, og giver ikke nogen særlig god skydeoplevelse. Til sammenligning, så findes der sådan to modeller. Den ene er en rytterbue, og den anden en lidt mere klassisk bue. Begge to korte, velegnet til sport, og rigtig, rigtig fine buer at skyde med. Den her er fra Alibo, og fuldt ud sammenlignet i pris med plastikbuen. Så i stedet for at få indkøbt et dårligere produkt, så træf det rigtige valg. Sikkerhed handler også om at vælge nogle buer, der ikke er for kraftige. Vi har sat 26 pund som max. Og hos Alibo, der har vi fundet den her tyrkiske bue, rytterbue, som giver et fantastisk godt kast og hurtigt arbejde med. Og samtidig så er den ikke så stor, at den er lettere at komme i skjul med. Den er let indendørs og gemme sig bag bunkerne med. Og skyder vi udendørs og er i skov for eksempel, så er den let at komme rundt med. Som sagt, spillet breder sig i Danmark lige nu. Der er klubber, der starter rundt op over det hele. Og lige nu hører vi om flere klubber, og jeg tror, der kommer store turneringer i gang. Det sidste Danmarksmesterskab, der blev holdt, var sidste år. Og Monique, der kommer et meget større i år. Så vi vil gerne spille mere, og det vil være klart sjovt, hvis endnu flere klubber dukkede op.